Hvad så der? Så er jeg tilbage igen her. Det rimer næsten. Men i dag der skal vi reagere på en, der hedder Morten Mønster. Og han er jo en af de største YouTubere, der findes og sådan noget. Lad os prøve at se her, der er lige lagt en video op her faktisk for en time siden. Lad os prøve at se, hvad her den kigger på huse. Hvilket skal jeg købe? Morten, han er en af dem, der har penge, som vi andre lort i kloakken. Fordi han, altså, ja. Lad os prøve at se, hvilke huse han har, hvad han muligvis har råd til. Goddag alle sammen, og velkommen til min allerførste video her i 20. Ej, det er fandme ikke din allerførste video, Morten, det her. Jeg har fandme set dig lave mange flere videoer nu. Altså, jeg synes bare godt, du behøver ikke at være så ond mod dig selv. Du har lavet mange videoer, Morten, mange gode videoer. Der er sange og høje og alt det. Okay. 2026. Okay, 2026. Der var jeg lige lidt for hurtig på aftrækkeren der, som man siger. Ja, okay, videre. Jeg håber, I alle sammen har haft et rigtig godt nytår. Tak. Og at I alle sammen kan huske, hvad I lavede nytårsaften. Det kan jeg da godt huske. Hvis jeg lige husker tilbage, hvad jeg lavede jeg nytårsaften? Det kan jeg ikke huske. Nå, men jeg har i hvert fald taget en masse, ja, jeg var rigtig ude at hygge med det. Ja, godt, det skal vi ikke høre her, vi skal videre. Seneste par år, der har jeg ikke været super personlig her på kanalen. Altså Morten, han er jo en af de største YouTubere, som I kan se her. Men over 500.000 subs, det er kun... Det kan jeg ikke regne nu, men jeg tror, jeg har 2 subs på den her kanal lige nu. Og tak for jer, der subber. Hvis I kan lide at se min reaktionsvideo her, så gå ind og sub på kanalen, så vi kan få en masse subs. Masse subs, ligesom Morten. Og så vi kan gå ud og kigge på hus. Og det er ikke fordi, at jeg ikke har haft lyst til at være personlig. Der er bare ikke sket en fløjtende fis. Men jeg Der er sgu da sket mig en fløjtende fis. Prøv mig, hvordan det vil lyde. Jeg tror faktisk godt, at måske jeg kan klemme en ud. Ja, det var så en fløjtende fis, men lad os komme videre. kan mærke, at jeg lige nu er på vej ind i et nyt... Ind i hvad, Morten? Hvad er du på vej ind i? Vi ved godt, hvad du er på vej ind i, Morten. Vi alle sammen ved godt, at du ved... Ja, det er også okay at være. Og i og med, at jeg i princippet lever af at dele ud af mit feriebillets liv, jamen så tænker jeg da, at det giver god mening. Han øger lige det smukt der. Han var lige ved at bygge det hele op, og så begynder han bare... Han kan ikke! Morten, han kan ikke lade være. Han fjoller hele tiden. Han er en fjolho! I år 2004... Hvad fanden var det, der slog en skid? Var det ham? Nå, men lad os se, hvad han skaffer. Han skal ud og lede efter huse. Det er det, ligesom det handler om. Kigger på huse. Hvilket skal jeg købe? Er det os, der bestemmer? Okay, jeg finder ud af, hvad for et hus jeg skal købe i dag. 20, der købte jeg den her skønne lejlighed, yes, som jeg bor i nu sammen med min forlovede. Vi har virkelig været glade for den her lejlighed. Hold kæft, det ser koldt ud. Hvorfor fanden står han derude? Kan han lægge sig op på taget her? Det har været meget mere fejl. Hvis han endelig går all in og står udenfor i kulden, så går det lige så godt lægge sig op der. Siger jeg, så er der gået 1,5 år. Vi har været så glade for det, og det er en utrolig dejlig lejlighed. Den er dejlig, rummelig. Og så det her kan jeg kræfte med næsten... Morten, han er jo ikke særlig stor, ikke? Jeg har været så glad for det. Jeg tror seriøst, han kan ligge op i den der pokal der. Morten, han er virkelig lille. Virkelig lille. Jeg har altså set ham i virkeligheden før. Og han er virkelig lige. Eller lille. Også i højden. En utrolig dejlig lejlighed. Den er dejlig, rummelig, dejlig lys. Ligesom og så har vi jo den her kæmpe terrasse her, som jo virkelig er en unik ting at have i København. Det er i hvert fald koldt. Vi føler os så privilegeret over at... Han bruger det aldrig skid. Hvorfor har det Er det en lille minigolfbane, han har der? Igen. Morten har kun små ting. Super hyggeligt her om vinteren, hvor det sner. Altså, det bliver sådan lidt magisk. Ja, og mega koldt. At vi længe har drømt om at købe hus. Ej, Morten, for helvede, du står der og roser det skide sted der, og så skal du købe hus lige pludselig. Hvad fanden er problemet? Vi skal have mere med. Mere skal have mere med igen. Så stop du, Morten. Problemet har bare været lidt mig. Ja, du er det største problem her, Morten. Jeg har haft en frygt for, at der vil komme indbrud, eller for, at der vil være nogen, der kiggede ind ad vinduet, imens man var derinde. Man kan sgu nok godt kigge ind her, hvis man er virkelig høj, eller har en virkelig høj trap, eller sådan noget, eller stige. Så kan du sgu da godt lige kigge ind over her. Og jeg tror egentlig, det kommer så lidt af en oplevelse, jeg havde i mit sommerhus, som jeg engang købte, som jeg ikke har mere nu. Jeg havde den oplevelse, at jeg vågnede en morgen ved, at der var en mand, der kiggede ind af vinduet. Nøjeren. En fremmed mand, en ældre mand,
En stalker, tror jeg godt, man kan kalde ham. Ej, var det ham der? Fuck, jeg vil ski mit tøj, hvis jeg bare vågner op sådan lige pludselig. Bare ligger der og kukkelurer. Jeg ligger bare og hygger mig der om morgenen. Og så lige pludselig kigger jeg op. Og så står ham der bare. Så har jeg nok begyndt igen og sådan noget. Men altså, ja, det er nøjeren nok. Og vi lå altså nøgen, skal det lige siges. Og Nej. For at gøre historien endnu mere akavet, så løb vi nøgen ud efter ham, for at fange ham. Ej. Men det lykkedes ikke, og det var bare en utrolig mærkelig oplevelse. Det er fandme også akavet, at man så løber nøgen efter ham, og så ikke fanger ham. Men det er meget godt, at de ikke fandt ud af det, men det er en af mine gode venner. Så jeg lagde lidt min husdrøm til siden, og så købte jeg den her lejlighed her i stedet for. Nå, han havde ikke den der før. Og på mange måder har det jo været en rigtig perfekt lejlighed. Det var godt ham, den ulækre, han kiggede ind så. Og så ligger lejligheden her på 7. sal. Det er fandme højt op. Så har jeg alligevel ikke kunne slippe den her husdrøm her. Ej. Og jeg føler heller ikke, husdrøm! Kylling! Kom nu, det der, det er fandme ikke ham. Det er ikke hans kæreste, det der, det er grafik. Det er grafik. Det der, det er kraft, det er ikke ægte. Det der, det er noget sny, det der. Det kan alle sgu da se. Men han prøver at sny Morten. Man prøver at sny. Han snyer kraft, det er ikke mig, det kan jeg love dig for. I skal ikke tro på alle, de ser det der, det er sådan noget AI eller sådan noget. Hold da kæft, det sneer, mand. Er det Uland, de skal til? De skal sikkert flytte til Norge eller sådan noget. Så er det også vigtigt for mig, at det er et hus, som ikke er for gammelt. Fordi at jeg er bange for spøgelser. Ej, Morten, det er lige mig. Prøv at høre her. Der kan være spøgelser i alle hus. Om de er nye, om de er gamle, det er lige mig. Jeg har engang boet på, på sådan en øgård, hvor der var sådan sygt nøjeren og sådan noget. Men der var ikke nogen spøgelser der. Så flyttede jeg ud på et herberg. Og der var der spøgelser. Det kan jeg kraftedeme love dig for, at der sne folk så rundt og sådan noget. Jeg har bare... Ja, det var lige mig. Ja, det var lige mig. Det er lige mig. Vi skal nemlig ud og se på noget nybyg. Altså det her med muligheden for... Ja, det der, det er kraft, det er med nybyg. Altså, det er jo ikke engang færdigt, det der. Ej, nu stopper han fandme, Morten. De køber ikke et hus, der bare er nogle plager eller sådan noget. Morten, han kan kraftedeme ikke, for du har bygget en ski selv. Ej, men altså, det der, det skal han stoppe med det samme. Prøv at se, det der ved siden af, det er jo ikke nybyg. Altså, det der derovre, det røg der, det kunne godt være noget, man kunne bo i. Men sgu da ikke det her, hvad fanden snakker han om? Det ligner, at vi er på Grønland eller Antarktis. Men det er vi faktisk ikke. Antarktis, mand. Hvad fanden snakker han om Antarktis? Det skal helt anderledes ud. Morten, din idiot, det ligner ikke Antarktis. Ligner meget en stil, jeg godt kan lide. Allerede nu. Altså sådan en stil, hvor der ikke er nogen stil, eller hvad? Altså, det ser flot ud, der er ikke noget, alle sammen ligner hinanden. Det er flot, mand. Der er akustikblader. Du kan stå her og synge Whitney Houston, og du vil lyde fantastisk. Du vil lyde som om, at du er inde og indspille en sang, fordi nej, du kan sgu da ikke. Hvis du synger først Whitney Houston, det er den, de gør, så er der ikke noget ekko på nogen måde, fordi du har sat de der ski akustikplader op. Hvis de ikke har været der, så har det været sådan rigtig dejligt. I will always love you. Altså, i virkeligheden, så skal man jo ikke gå og kigge på, hvordan huset er præcist indvendigt. Ja. Altså, for eksempel... Ligesom dig. Vi er gået ind i det første hus, og jeg føler allerede, at vi har ramt plet med det, sådan, den type hus, jeg godt... Hvorfor? Det er jo bare indmand, der er anderledes. Der er bevægelsessensor i alle rum. Ja, det kan sgu da selv installere for helvede! Morten, du kan bygge det selv for helvede! Hvordan kan han ikke synes, det er nøje, der bor i? Eller det var også det, han sagde, han var jo. Morten, du skal ikke flytte det her, det er mega nøjen. Det er nøjeren, det der. Det er nøje, hvis det er i hvert fald. Så dernede har vi stue og sådan et forældreafdeling går ud fra. Forældreafdeling? Men det er jo sådan lidt, du ved, han kan jo bygge det, som han vil, så fanden skal han se det for? Hvad bruger man den her vask til? Jeg har faktisk aldrig helt forstået ideen. Du vasker fingre for helvede. Nej, du går ind og smiger din sko der for helvede. Du skal ikke gå ind en gang for helvede, Morten. Ej, jeg bliver så i skala af ham, jeg gør. Den er på et hotel, og det her det er sådan en det er ikke et hotel, Morten! Det er dit nye hjem! Dejlig værelse her også. Jeg ved godt, det er lige det, Morten, han vil bo i. Det er sådan noget, der han hygger sig med. Så ligger han i den lille køje der, og sådan noget, så kan han hoppe de der, og sådan noget skvatter, og så kan han slå hovedet eller sådan noget mere, end han allerede har. Men det er fordi, der både skal være et soveværelse, gæsteværelse, fitness, et studie. Jeg har en drøm om at lave et mega fedt YouTube-studie. Ja. Der skal også være et kontor, som er separat. Selvfølgelig er det lidt overdrevet mange værelser til 2 personer. Det her, det er jo det, man kalder et funkishus. Et funkishus? Et hus, der er nogenlunde... Det lyder kraftigt som en eller anden sygdom, man kan have.
Ja, det ligner pis, det der. Lad os komme videre. Så vil det koste omkring 5 millioner kroner at bygge. Seriøst? 5 millioner, mand? Der skal ikke være tag på huset, så bliver det selvfølgelig en del billigere. Det der, det var vist bygget på en ret eksklusiv måde med taget og sådan noget. Jeg ved ikke lige... Jeg forstod det ikke så meget. Nej, det var godt, Morten. Du skulle kigge på det. 5 millioner, mand, for et paphus. Okay, nu snakker vi. Ja, det er godt, du. Kom nu, Morten, for helvede ind i bygningen og kig på den. Jeg vil gætte på det lige der. Det andet har jeg nok kigget på. Men det, de har gjort af særlige ting ved det her hus, det er, at de har løftet... en lang dør. Loftet 20 centimeter. Så det var lige min penis, jo. Det er et meget aflangt hus, og jeg kan godt se... Jeg skal kalde dig aflangt. Super fine værelser. Ej, okay, det er jo virkelig... Seriøst, mand. Altså, Morten, han skal være, hvad her, det sådan noget sælger. Ja, det er lækkert, men du får jo ikke af det hele, mand. Det der, det er kraftigt med for 5 millioner, eller hvad det var. Så hvis du lige sparer på gulvet, så ligner det jo kraftigt, men jeg ved ikke hvad. Altså, jeg føler jo egentlig, at det er et hus, der... Ja, det ligner et hus. Ja, det er flot, mand. Det ligner et hus, du er på en lang linje af Otterup og sådan noget, men derfor så kan det kraftigt, men lad du være, Morten. Jeg føler faktisk, at det er større, på grund af, at man har hævet loftet lidt. Alle nye huse. Han kommer fra sådan en lille lortlejlighed i Københavnstrup. Det er blevet en ting. Det skal jeg bare have. Ja, det skal du. Det skal jeg bare have. Du skal bare have den. Nu tænker jeg lige, at jeg går og spørger, hvad deres billigste udstillingshus er. Ja. Det vil jeg gerne se. Det billigste er jo stadigvæk sådan noget, du ved, 3 millioner. Lige præcis det her. Yes. Så vil det koste lige under 3 millioner. Ja, men igen, det handler om tilvalg og fravalg. Så jeg vil gerne lade være med at have blokker, og jeg skal ikke have noget gulv, og jeg skal ikke have noget bad, og jeg skal ikke have noget garage, og jeg skal ikke have noget som helst. Og så kan du spare 1 million. Ja, flot, mand! Nå, vi starter her. Der er noget toilet her. Super fint. Ja, det er fint. 1, 2, 3 værelser her i den her gang. Ja. Jeg mangler lige det der kæmpe... Det ligner et hvidt hus, Morten, ligesom alle de... ja, der er du godt køber, det er godt, Morten. En hjørnegrund. Prøv at se, han skal da ikke ligge der, mand. Så er der en, der hopper over hegnen her, og så kigger ind, ligesom han lige står og sagde, han ikke vil have. Jeg kommer til at kigge der, lige snart jeg ved, hvor han bor. Så kommer jeg ind og så lige kigger ind. Goddag, Morten. Ligger du nøgen, mand? Goddag. Den her lejlighed her, den er steget omkring 30% på det her år alene. Det er jo fuldstændig hjernedødt. Jeg troede, de lavede sjov. Jeg troede oprigtigt, de lavede sjov. Og hvad så og var det er det? jo klart, at det her det åbner jo op for Hvor meget er det, Morten? en masse... Så sig det nu! Jo lige sælges og sådan nogle ting der. Det er jo ikke sikkert, at den kan sælges. Hvor meget er det, Morten? Og det er starten, da jeg var 11. Ja, det er flot, da du var 11, godt. Nå, tak fordi I så med på den der video med Morten. Hvis vi ser mere med Morten, hvor han ikke kigger på et eller andet, så husk at følge med. Vi ses!